lige chokolade og kage og til. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Ja, det er nemlig korrekt. Det er min første shorts fødselsdag i dag. Den blev simpelthen uploadet den 3. december 2022. Shorts-videoen handler om Bendy, som bliver til Ink Bendy. I kan selv gå ned og se den helt i bunden af alle mine shorts. Den bliver et år gammel, og over 2.000 har set den. Jeg havde ikke rigtig lyst til at animere, så jeg tegnede bare på papiret på mit skrivebord. Her kan I se mit skrivebord. Der ligger min Anton 123 bordskåne. Altså, jeg kedede mig en lille smule, så jeg fik lyst til at lave en shorts video. Så jeg lavede simpelthen en video sammen med mig og Bendy. Gå væk fra mig. Nå, men det var den her video. Vi ses. Nå, hvad vil du så lave nu, siden det er din fødselsdag? Tur til Rådhuspladsen. Hvad? Tur til Rådhuspladsen. Er du helt sikker? Altså, vi kan godt tage i rummet med rumdragt og sådan noget, hvis du godt ved det. Det er jo din fødselsdag. Tur til Rådhuspladsen.